Nu skal vi møde en person med benzin i blodet. Selv efter et langt liv som mekaniker er han efter at have nået pensionsalderen langt fra træt af biler. Men det er ikke helt almindelige biler, der repareres på. I en garage på en villavej i Risskov ved Aarhus står den pensionerede bilmekaniker Jens Rasmussens kæreste Eje. Det er en Chevrolet Sports Roadster fra 1930, som han har brugt 8 år på at få til at fremstå så originalt som muligt. Bortset fra blinklys og den populære ølkøler. Jagten på reservedele har været en hel sport i sig selv. Her har Jens nydt godt af sine kontakter i Dansk Veteranbilklub, hvor medlemmerne deler erfaringer. Jens er stolt af det endelige resultat. Når vejret og kalenderen tillader det, kører Jens gerne en tur på de danske landeveje. Går det derudad? Og når derud igen. Alle folk, når man møder nogen der, de smiler og de vinker, og de synes, det er dejligt, men der er desværre også 10% af dem, man møder, særdeleshed bilister, som synes, det er en åndssvag idiot, der kører rundt der på vejen og generer trafikken med de gamle biler. Men det kan vi jo ikke forstå, de 5 sekunder, det drejer sig om. Og sådan, det må vi jo finde os i. Så nogle af dem, der er så grove, så de må jo have fingre. Men hvad siger damerne så til den opsigtsvækkende karet? Jamen, nogen siger, det er en magnet, og vil selvfølgelig meget gerne have en tur. Og det kan jeg jo ikke give dem alle sammen, men nogen får da samtidig en tur. Sådan en køretur er en lille tidsrejse. Ja, hvem der selv var så fiks på fingrene. Har du selv fået mod på at gå i krig med de lidt ældre køretøjer, så kan du finde inspiration på Dansk Veteranbilklubs hjemmeside, som hedder veteranbilklub.dk. Det var alt fra os. Hæng fast her på kanalen, for om lidt er der amerikansk actionbasker, som også står i bilens tegn. Du kan blandt andet møde Angelina Jolie og Nicolas Cage, og det er i Gone in 60 Seconds her på kanalen. Fortsat god aften.